Velkommen tilbage til endnu en video. Som I kan se, så sidder jeg lige, sjovt nok med Marley, men jeg sidder inde på Aktiv Trænings side, og der har vi siddet et par gange før. Og det er simpelthen fordi, de har en hulens masse quizzer, og i dag, der skal vi altså også quiz lidt. Som I kan se her, Nike, Adidas, Brooks, Asics, de har altså fjernet 10 kendte løbemærker, brand på løbesko, og så skal vi altså se, om vi kan svare rigtigt. Vi starter hårdt ud. Det her mærke, det siger mig absolut ingenting. Jeg har faktisk ingen idé om, hvad det er. Vi siger det der. Altså man kan sige, hvis jeg ikke kendte det mærke her, så vil det næsten være sødt. Det er selvfølgelig Nike, eller Nike, som det udtales. Og det er jo nærmest udelukkende det, jeg løber i, faktisk. Så det er Nike. Så har vi et også meget kendt mærke. Jeg har faktisk kun én sko af mærket. Det er for Søren Marley. Det er Asics. Så vi, eller det håber jeg i hvert fald, det er. Så har vi det her fine, finurlige mærke. Det er sjovt, det er så svært, når der ikke er navn på. Hvad fanden er det her? Det er... jeg har lyst til at sige Brooks. Jeg kan ikke helt huske, hvordan... Nu kan jeg slet ikke huske, hvordan det ser ud. Reebok. Er det virkelig Brooks, det her? Jeg er i tvivl. Jeg går med Reebok. Det kender jeg, det her. Fordi det, der er en del i klubben, der løber, det er Saucony. Og ja, det er så Under Armour. Gætter jeg i hvert fald på. Så har vi et. Det her, det må da så være... Hvorfor er jeg så i tvivl? Jeg mener bare, Brooks ligner Nike. Meget. Altså, så det... Jeg gætter på, det... Men det her, det kunne så også godt være... Jeg ved ikke, hvad det der... Mizuno er, altså... vi gætter på, at det her, det er jo ikke Brooks. Jeg gætter forkert. Det andet, det var Brooks. Jeg er næsten sikker. Okay, det her, det må være... Umbro. What? Er der virkelig et mærke, der ser sådan her ud? Hvad skal jeg gætte på? Det er en af de her to. Det er jeg næsten sikker på. Eller en af de her tre, fordi de tre... Det er i hvert fald dem, jeg er mindst sikker på. Det her, det har jeg jo gættet på. Vi gætter på, at det er en Umbro. Så har vi Adidas, eller Adidas, afhængig af, hvorhen man kommer fra i verden. De er jo også meget, man kan sige Nike og Adidas, og... Jamen, det skal jeg ikke sige for meget, men det er jo selvfølgelig dem, jeg kan. Men det gætter vi på, det er Adidas. Der har vi den! Det er Brooks. Det ligner jo sådan lidt Nikes mærke. Det er sådan også en swoosh, bare en lidt tykkere udgave. Selvfølgelig fordi det er lidt langsommere. Nej, det var bare sjovt. Det her, det er Brooks. Men har jeg ikke... Gættede jeg ikke på Brooks før? Det gjorde jeg sgu da. Nå, så er i hvert fald gættet forkert. Det må så have været Reebok, en af de to. Selvfølgelig. Og jeg får det på mail. Jeg udfylder lige det her, så vender vi straks tilbage. Nå, her har vi simpelthen fået svaren. Tillykke, du er nu færdig med quizzen. Jeg fik 7 rigtige. 7 rigtige, det er nok sikkert de 7 underlige mærker. Men jeg glæder mig til at se, hvad der er. Nå, så det her, det er Reebok. What? Jeg tror heller aldrig, at jeg har ejet en sko af Reebok overhovedet. Så det er selvfølgelig fair nok, at den ikke sidder i skabet. Nike har vi rigtigt, selvfølgelig. Asics. Og så er der den her mærkelige pil. En fugl, det ligner sådan lidt en kolibri-agtig. Eller en sommerfugl måske, hvis man har en livlig fantasi. Det var det, jeg sagde, jeg troede var Reebok. Det er simpelthen de Dora. Aner ikke, hvad det er. Saucony har vi ret, Under Armour, og så har vi det her Mizuno. Altså, Mizuno, det har jeg aldrig hørt om. Og, eller, jeg vil sige, det her har jeg aldrig hørt om, Umbro. Men vi gætter den rigtigt ved et held. Jeg har aldrig nogensinde set, altså, hvad er det her for nogle sko? Umbro. Det er et tøjmærke, Umbro Shoes.
Okay, så umiddelbart, når jeg søger sko, running shoes, lad os se. Okay, så når jeg søger Umbro running shoes, så kommer der også Nike sko op, så man kan sige, jeg tror ikke, at det er det er jo ikke et specielt populært løbeskosmærke i hvert fald. Det kan så også godt være, at de laver tøj, men altså det er ikke, de koster 149 kroner. Det er jo ikke meget god sko, man kan få for de penge. Altså det er jo ikke en løbesko det her altså. Vil du op igen? Kom. Så kunne du var også med til at gætte. Du gættede næsten rigtigt. Du var ikke til så meget hjælp. Nå, men det er altså sådan det ser ud. Så har vi Adidas sidder også lige i skabet, og det var heldigt. Gættede vi ikke på Brooks? Jo, vi gættede sgu på Brooks. Men det var fordi den havde det her swoosh, og så var jeg sådan lidt gavid om der er noget ned under Brooks, det kan jeg sgu ikke lige huske. Men nu hvor jeg ser det, så det der selvfølgelig Brooks. Og det er den eneste måde jeg husker det på, det er fordi det minder om Nike. Så vi har altså 7 ud af 10 mærker inden for sports brands. Og det er selvfølgelig derfor at det her mærkelige mærke hedder Umbro er med, fordi det er jo sports brands og ikke kun løbesko. Det er uanset hvad, så var det en sjov lille quiz. Der er nogle af dem, vi sidder lige i skabet, og så er der sgu andre, det er lidt op. Men hvis du kunne tænke dig at prøve at tage quizzen, nu ved jeg godt, du selvfølgelig har set det, så er der selvfølgelig et link nede i beskrivelsen til Aktiv Trænings sportslogo quiz, som vi har taget her. Og som I kan se, så tager den altså ikke mange sekunder at lave. Men uanset hvad, så synes jeg, det var meget sjovt at se, hvor mange brands jeg egentlig kender. Og svaret, det var altså 7 i den her lille kan du dine sportslogo og quiz. Så tusind tak fordi I så med. Husk selvfølgelig subscribe til kanalen, like videoen. Skriv gerne en kommentar om I kunne lide den her slags video. Så laver jeg gerne nogle flere quizzer inden fra aktiv træningsside. Så farvel.